jeg vil først og fremmest gerne sige tak, fordi I lige vil tage tid her midt på en travl onsdag. Fordi jeg ved jo, at det er turdag, og vi skal på tur lige om lidt, men jeg har bare lige et punkt, jeg godt kunne tænke mig, at vi lige fik vendt. Ja. Fordi på min stue, der har vi en dreng. Han, I ved godt, hvem det er. Han hedder Adam. Ja. Og Adam, han har den seneste tid haft en opførsel, adfærd, vi har været noget bekymret for. Fordi vi kan simpelthen ikke helt finde ud af, hvad vi skal gøre for, at han, hvad skal man sige, for at han ligesom får lidt mere ro, både i sit hoved, men også finder ro i sine følelser. Fordi han har en meget voldsom udadreagerende adfærd, når han ikke føler sig forstået, set, hørt. Og det har I jo også set, blandt andet når I har haft åben vagt, for eksempel. Ikke? Altså når I har taget imod ham om morgenen, I skal sidde og have den der morgenmad sammen. Ja. Og når han så åbner sin madpakke, så er der noget, han bare ikke kan lide. Og så går der ikke ret lang tid, så bryder helvede løs, og han råber, skriger, banker i bordet. Kaster nogle gange også tingene ned på jorden, ikke? Sin madpakke der, og så har vi balladen. Ja. Og de situationer, de har altså desværre bare gentaget sig. Mange gange. Ja. Og vi har virkelig prøvet at gøre forskellige ting i forhold til sådan, hvordan vi skal gribe det an. Ja. Men i og med, at han ikke så godt forstår dansk, det gør hans forældre jo heller ikke. Nej. Så har det virkelig været en udfordring i forhold til, hvordan kan vi kommunikere med ham på en konstruktiv måde. Ja. Så jeg kunne jo godt tænke mig lige, at vi lavede en faglig vejledning med hinanden om, hvad vi eventuelt kunne gøre, fordi vi er ved at løbe lidt tør for idéer. Det er vi. På vores Vi har jo skole. prøvet at snakke med forældrene, og de forstår det ikke. Nej, det er jo det. Ja. Jeg synes i hvert fald med Adam, at det man kunne gøre, det var så at holde øje med dem i en lang afstand. Ikke sådan holde dem så direkte, fordi det er jo, så ved han jo godt selv, at man holder øje med dem. Men i en lang afstand, så kan man lige holde øje med ham. Ja. Hvis han nu begynder at vise tegn for at blive altså nogle overreagerede tendenser, eller bare begynder at blive sur, så kan man ligesom komme ind, og vi altså ikke har nikke nej. Man kan jo også signalere til ham, at det han gør er forkert. Ja. Fordi det er jo nu svært for ham at forstå dansk, men jeg tror godt på, at han kan forstå at et simpelt nej. Ja. Det kan han godt forstå, at han ikke må. Ja. Men hvad angår, at på den måde, han spiser, det kan godt være, at man skal holde øje med, fordi det kan godt være, at barnet nogle gange har de her tendenser med at få det her opmærksomhed her. Hvis han får det opmærksomhed, så bliver han jo ligesom ved med det her. Ja. Så vi prøver jo ligesom at holde øje med barnet. Ja. Men at vi nu går ind og siger stop, eller siger lad være, så giver vi jo ham den opmærksomhed, han vil gerne vil have. Ja. Men på en meget dårlig måde. Ja. Jamen det er rigtigt. Og jeg synes jo desværre også, at da vi havde forældremøde der med forældrene i sin tid, altså det hjalp jo heller ikke, at de fik den der kostpolitik, vi har. Altså, fordi de kunne jo ikke forstå det. Men noget jeg tænkte efterfølgende, det var faktisk også, at det kunne godt være en idé, at vi også havde nogle tolke inde over det her måske. Ja. Det ved jeg ikke, hvad I tænker. Vil det være for voldsomt, eller hvad tænker I? Jeg synes, det er en god idé. Ja. Jeg tror i hvert fald, hvis det er forældrene, så vil det være meget hurtigt at få bestilt en tolk, så vi ligesom kunne få en bedre oversat eller kommunikation med forældrene. Så de også kan få, fordi når vi nu får talt med forældrene, så er der også højst sandsynlighed for, at forældrene får talt sammen med deres barn, for ligesom at sige, det her må du ikke, og det her, du skal passe på. Fordi det har jo faktisk været et gentagende problem for os, at vi bare har haft flere tosprogede, og hvor vi har oplevet den der kommunikation, der har været lidt sløret, ikke? Fordi vi har haft svært ved at kunne kommunikere med forældrene. Ja. Så jeg tænker, at det var noget, man godt kunne begynde at se, at få lidt mere fast integreret i vores børnehave. Jeg tænker, det er nemt, at man nemt kan få en tolk med ind. Ja. Ved du hvad, det kan jeg kan lige drøfte det med vores leder næste gang hun kommer herned, ikke? Så kan vi lige få det vendt med hende, om ikke vi kunne få sat noget i gang der. Ja.
Ja. Sagtens. Ja. Og jeg synes også, det er en god idé, du sagde det her med at for eksempel signalere, eller Ja. Signere håndtegn, lidt Ja. med der. Ja, bruge noget mimik og bruge kroppen lidt, Ja. ikke? Altså ligesom gå lidt ind og understøtte det, man siger nemlig, med nogle fakta. Ja. Eventuelt visualisere noget også, måske bruge flere billeder. sagtens. Det- Måske. Ja, Ja. jeg tænker også måske inddrage barnet i en gruppe, Ja, hvor man kunne lave et eller andet sammen der, ja, så barnet også sådan ligesom forstår, ja, altså, Jeg tror, det du prøver at fortælle os, det er ligesom at få barnet til at socialisere med de andre, så det har en bedre, så det får et bedre, så det er mere sammen i en gruppe, i stedet for at være for Ja. sig selv. ja. Ja. Det I bliver stedet ikke for bare så at være for sig selv. isoleret. Ja. Ja, men jeg tænker også, at barnet lærer fra de andre, ja. så Altså børn, de er jo forbløffende lærernemme, og det ser vi jo også. Det har vi jo også set med de andre tosprogede, der er kommet ind, ikke? Altså, at de har jo taget det hurtigt ind alligevel. ja. Men altså, man skal jo ikke tage fejl af, at der er jo ikke to børn, som er ens. Og det, altså, jeg ved, at mor engang imellem har udtrykt, at det kunne godt være, at han skulle have en talepædagog på. Ja. Altså, hvad jeg lige sådan har kunne forstå ud fra det, hun har kunne sige på dansk, så har hun i hvert fald vist bekymring for hans sprogbrug, Ja. hans ordforråd, at det ikke er helt der, hvor man vil sige, at det svarer til hans alder. Den er lidt underudviklet. Ja. Så jeg tænker, at der er noget talepædagog, noget tolk, vi skal have sat i værk. Ja. Og så også måske prøve at have fokus på måske bogstaver eller billeder eller et eller andet, som kan hjælpe Ja. Adam med at huske bedre de ord, han gerne vil sige, eller ting, han gerne vil udtrykke. Og det kunne jo også være, hvis når vi holder samling, at vi eventuelt tænkte det ind der. Ja, det kunne man godt. Så han ikke oplevede, at det kun var ham, der Nej. havde det her problem, men at man ligesom gjorde ham til en del af fællesskabet, som du også nævnte. Ja. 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 Er det det, vi skal prøve at gå med i første omgang? Og, Ja. så, Ja, ja. og så måske prøve at lave en evaluering på det senere. Ja. Ja, Vi bruger lige den her første uge her for at se, Ja. hvis det går godt, eller hvis der ja, er sket nogle ændringer. Hvis det går godt, så bliver vi bare ved med, hvad vi er i gang med. ja, Hvis det går lidt bedre, så kan vi selvfølgelig lave, hvis der er, vi skal være, og så kan vi ligesom få Ja, evalueret, hvad vi kan gøre bedre. ja, Hvis det nu er, at der skal måske flere ting på, eller vi Ja. skal tjekke efter, hvis der er brug for en hjælper. ja. Det er en god idé. Det tænker jeg, vi godt kan starte med. Ja. Jamen, ved I hvad, den tager jeg bare lige med, når hun vender tilbage fra ferie af. Så kan vi lige tage den der. Ja. Er det ikke det, vi gør? Ja. Ja. Super. Godt. Så vil jeg sige tak for det. Du dejligt, at vi havde tid. Så tak. Og så må I jo have en god tur, når I kommer afsted med børnene. Jo, tak Ja. skal I have.